Martin, filmen kører, Martin. Nu bliver du bare stående, ikke også? Ikke så språ, Emilie, vel? Så lige ind på. Ikke så språ. Nej, Martin. Kom nu ud i et split, Martin. Ikke det pjatværk der. Og så kan vi garantere, at der er konflikt. Okay, jeg er med. Vi finder ind i rummet. Nej, det er pisse godt ud. Martin, hold op med det film der. Jeg var lige gået lidt på hovedet.